Vi har fået en brugt udgave ind af den mest populære autocamper fra Hobby. Det er Optima OnTour Edition. Det her det er den velkendte V65GE, og det vil sige, det er den med enkeltsengene. Det er den årgang 2021, og den har kørt 13.000 km, så den har kun lige været ude at vende. Og kunden, som har købt vognen her tidligere, han har ikke sparet på udstyret i hvert fald. Den er jo forvejen fyldt med alskens udstyr, med markise og tv og så videre. Men derudover så er der monteret en solcelle på en 150 watt solcelle. Der er en kraftig inverter indbygget i den også. Der er nogle ekstra trin, som I kan se hernede, så man lidt nemmere kan komme ind i førerkabinen og et par andre ting. Men igen, V65GE, hvis vi kigger bagagerummet herhenne, og det er det altså, som den er lige kommet ind, så vi er knap nået at gøre den klar endnu. Der sidder en cykelholder herinde til to cykler. Den tidligere kunde har valgt opredning stort set alle steder, så det vil sige, at der er opredning mellem enkeltsengene, der kan sove tre derhenne. Der er opredning hen ved sædegruppen, så der kan sove en enkelt eller to børn, plus der rent faktisk er sædegruppe hen over stolene derhenne. Så der kan sove en mere, så I tager bare alle børn og børnene med. Ingen problemer, de kan sagtens overnat. Lidt afdækning til forruden, sådan en vindafdækning, så man kan bruge den, eller solen, den har det her afsmittende effekt. Ja, så det er nogle af de ting, og herinde er der selvfølgelig en low over i den anden side, som man kan komme ind fra den side også. Ind i gasafdelingen, der er der bygget duokontrol i, så det vil sige, at duokontrol, der skifter den simpelthen selv om fra gasflask til gasflask, og der er også indbygget crash sensor i den, så det vil sige, at den er lavet, så du kan bruge gassystemet under kørslen også til dit køleskab. Du kan faktisk også have varmen tændt, hvis det er på den måde. Så det er også en af de ting, som er bygget i. Der sidder indbygget IceX sammen med det her system, og det vil sige, at du kan bruge den om vinteren også, uden at selve en regulatoren den fryser til is om vinteren. Så sådan ting er der også med i den her. Indvendig, rigtig pæn og velholdt bil. Den er sgu næsten som ny, vil jeg faktisk sige. Ikke? Også rigtig, rigtig pæn. Her der i førerkabinen. Lavpunkt radio, der er bakkamera i den, som er en standard del. 6-trins gearkasse, og det er en 140 hestes motor, der sidder i den her. Men plads til fire gæster her hen omkring bordet, i hvert fald uden problemer, og det er så her, man kan redde den op, samtidig med, at du rent faktisk har opredning her på den her side. Standard i den er også plastikgardiner, så der er afdækning hele vejen rundt, så det er nemt lige at lukke det ned. TV'et heroppe er en del af pakken på OnTour Edition, en 23 tommer, tror jeg faktisk, og ja, med udtrækker det hele, så man kan se det rundt. Fin plads ved køkkenet. 3 gasplus, håndvask, stor køleskab med dobbelt åbning, så man kan åbne sådan lidt fra begge sider af. Og badeværelset, meget traditionelt, det er simpelthen det, man kender fra Hobby af. Med brugskabinen i og væggen, man kan tippe over. Også en fin løsning på den model her. To senge herhen i den afdeling her. En på hver side, klædeskab i den ene side og hængetøj i den anden. Opbevaringsrum nedenunder her. Der er simpelthen en fin sted, man lige kan opbevare ting, så alle pladser og steder er ligesom udnyttet i den model her. Og det er også her, man kan redde op til en ekstra. Hvis nu ikke man vil have enkelt seng, så kan du rent faktisk redde den op som en dobbeltseng, så den mulighed har man også. Næsten ny autocamper, 2021, 13.000 km. Prøv lige at tjekke annoncen ud dernede, og så kom op og så se den heroppe. Det her det er bare alle tiders lækre camper.